Jeg er blevet forelsket. What? Hvad? I hvem? Faren til den nye pige i klassen. Nej. Altså, jeg forstår det overhovedet ikke, hvor jeg elsker Anders. Men jeg kan bare ikke få ham ud af hovedet. Men hvorfor har du ikke sagt noget til mig? Du har ligesom haft nok at se til. Nej. Jeg har bare hele tiden håbet, at det bare ville holde op af sig selv. Ah, det er de her mobiler der. Mener det ikke? Det er så langt ude. Og Anders kæmper for at få et barn til, og så går jeg og drømmer om en anden. Ja, så må du bare glemme ham, ikke? Du må blokere ham fra Facebook, du må slette ham fra din telefon, alt det der, ud af dit liv. Det virker ikke. Hej, Nej. Nej. Du er heller ikke live. Nej. Han har heller ikke lige været nede og... Det er slet ikke, vi har ikke engang kysset. Det er det, der er problemet. What? Hvad? Hvad for noget? Jamen, sådan noget skal jo knaldes væk. Det kan da godt være, at det er det, der skal til. Det er det. Ej, Malene. Kan du huske Henrik fra højskolen? Ja, tak. Det var en, Eva var fuldstændig besat af. Men lige så snart hun fik bukserne om, så var hun pludselig ikke en skid interessant længere. Det var, fordi jeg havde rigtig meget forhud, ikke? Det ved du godt, jeg kunne lave den der. Men hvis jeg nu er heldig, så har Peter også et eller andet. Halløj. Eller måske han røv kedelig. Ja. Yeah.